Hej YouTube. I dag der skal vi lave en video, hvor at vi udfordrer Lakse. Og han ved det ikke endnu, men jeg tror, at han... Mark, jeg er klar. Han kommer der. Godmorgen. Hej. Hvor godt, du kunne være her. Jeg ventede på dig, Lakse. Hvad sker der her? Hvorfor? Hvad laver du her, skat? Jamen, du skal være med i en video, som jeg styrer i dag. Du skal nemlig være gravid i 24 timer. Hvad? Jeg har været gravid i 8 måneder. Hold da op, ja. Jeg har taget 15 kilo på. Tungt. Er det en 15 kilo tung baby? Det er en stor baby. Nej, jeg tror, baby vejer kun 3 kilo. Ja. Og jeg vil sige, baby er en pige og kommer snart ud. Ja, jeg skal være gravid i 24 timer. Ja. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Jamen, du skal igennem nogle challenges, som Mark og jeg har sat op. Og vi glæder os rigtig meget til at udmyde dig. Okay, jamen lad os bare komme i gang. Jeg kommer her med din baby. Nu er det stor vandmelon. Wow, gud, den er tung. Den vejer 10 kilo, og de her vejer 2 kilo. Vent, er det her babelutter? Det er ekstra vægt. Okay, det er ekstra vægt. Det er cirka så meget, du har taget på som gravid. Gør det ikke lidt ondt at bruge gaffatape på huden? Nej, det har jeg prøvet. Det er bare at gøre det. Okay. Det kan du godt. Okay, så hvis jeg sætter den bare på sådan her. Hvorfor er du så brun, Lakse? Det er fordi, jeg har været udenfor, Mark. Ja, altså, det har jeg jo faktisk ikke. Og skrive min nye Legender fra Odysseus-bog. Og den er faktisk næsten færdig. Den kommer ud til august. Vi vil gerne se, hvordan forsiden til. Ja. Sådan der. Hey! Woo! Er det færdigt? Ja, den er færdig. Og den kommer til at hedde Devastyses Hævn. Jeg kan godt sige, det bliver lidt en uhyggelig bog, faktisk, hvis jeg selv skal sige det. Men altså, I må læse den, når den kommer ud til august. Ser jeg gravid ud? Ja. Det holder godt. Er det ondt? Nej, jeg tror, det kommer til at gå ondt, når jeg skal have det af. Sådan. Det føles faktisk, som om den holder meget godt. Og så havde du også lavet dem her. Nå ja, okay. Er I sikre på, at det er en god idé? Jeg er allerede rundt os. Ser vi begge to gravid ud? Ja. Den eneste forskel er, at man kan spise min. Okay, hvad skal der ske? Ja, vi starter med, at du lige sådan skal vende dig til din nye krop. Så du skal sådan prøve nogle forskellige ting, som jeg jo gør dagligt. Ja, okay. Så det burde jo ikke være særlig svært. Så lad os starte med, at du prøver at binde dine sko. Måske. Det er nemt, for jeg har sandaler på. Ja, fedt. Det er lige med, min kaffekop kan stå her. Ej, det er fedt at være gravid. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke engang se mine fødder. Skal du have hjælp, skat? Jeg kan ikke binde dem. Yes, jeg bliver nødt til at have dem åben. Sådan, jeg har gjort det. Hvad med den anden? Jeg kan gøre det sådan her. Jeg har ikke sagt, at det var svært at få sko på. Vil du låne vores skohorn egentlig? Det bruger jeg dagligt. Ej, jeg kan ikke få hjælp lige. Tada! Det tog 5 minutter, men altså. Hvordan var det, skat? Ja, det var fint. Især med skohornet, det var godt nok. Hvis nu, at jeg lige gør sådan her, kan du så ikke lige samle den op til mig? Jo, det kan jeg godt. Du er gravid. Jeg fik den. Ved du hvad? Du fortjener et lille hvil. Kan jeg bare lige have resten af dagen til videoen så? Ja. Det er, som om vandmelonen presser lidt der, hvor der er prutter gennem. Tænker du ikke, at han har hvilet længe nok nu egentlig? Ej, jeg kan godt lige bruge en lille pause mere måske. Kom du op igen. Hvordan? Ja, og når man er så gravid her, så har man ikke sådan mavemuskler, som man plejer. Så man kan ikke bruge mavemusklerne. Man kan ikke komme den her vej op. Nu bruger du mavemusklerne. Okay, jeg må ikke bruge mavemusklerne. Jeg kan lave ormen. Du bliver nødt til at ligge dig om på siden og skubbe dig op. Jeg er mere træt nu, efter jeg rejste mig op, end da jeg før jeg lagde mig ned. Ja, og så forestil dig, at du skal gøre det her 4 gange om natten, fordi at du også har et kæmpe tryk på dine blære, så du skal tisse rigtig mange gange, mens du sover. Jeg laver lige testen. Nu skal du prøve at nå noget, der er lidt højt oppe. Fordi er det mig, eller er det blevet snakstrutende? Det kan godt være lidt svært at strække sig. Men vil du ikke tage de der tæmmer? Det kan jeg godt. Jeg bliver nødt til at kravle herop, tror jeg. Spider-Man gravid skills. Tak, skat, og den anden. Så har du været ude at handle. Du har indkøb her. Du har en buket blomster, og så har du lige hentet en pakke, du har over skulderen. Ja, og så går jeg bare ned og op igen. Ja, god tur, skat. Vil du ikke med? Nej, det er okay. Jeg skal lave en thumbnail. Det kan hun grine mig. Okay, så er jeg hjemme fra handleren. Hej, Mark. Det var allerede ret tungt på de første par trin. Hvor langt er vi oppe nu? Velkommen hjem. Hvordan var det? Det er sygt hårdt. Jeg skal lige have luften. Det var virkelig hårdt. Kom med indenfor, Mark. Man behøver slet ikke at have fitnesskort, hvis man bare er gravid. Det er Saras graviditetspude, og den er mega blød. Så er det måske lige på tide, at jeg får en lille lur eller et eller andet. Det er faktisk rigtig vigtigt at hvile sig, når man er gravid. Ja, Mark, jeg tager bare lige...
Jeg var lige midt i en drøm om, at jeg var gravid med en melon. Jamen, det er du stadig. Jeg har ikke noget tøj, jeg kan passe. Det eneste, jeg kan passe, det er min laks t-shirt. Det kan være åben, sådan her. Trækket af store kjoler, eller bare kjoler, der sådan ligesom kan give sig. Vil du låne en kjole? Ja, laks. Yeah. Ja, jeg vil gerne låne en gravid kjole. Var det hele det handlede om, det var at få mig herind, så jeg skulle have en kjole på? Åh, wow. Yeah. Ej, den er rar at have på, den her. Yeah. Jeg matcher skabet. Og så er der faktisk bare lige én ting, du mangler. Hvad? Fordi at nogle gange, så er det jo lidt koldt. Så du skal også lige have nogle strømpebukser på. Skal jeg dem på? Ja. Yeah. Hvis jeg nu ligger dem her, og så ligesom med den ene fod, så kan man lige grave tæerne ind her, og så kan man nulle dem i med tæerne. Der er minuspoint, hvis de går i stykker. Nej, du kommer helt sikkert til at ødelægge. Jeg er klart mere forsigtig, når jeg tager strømpebukser på. Ikke så fint stof. Wow! En fod! Det er utroligt, de ikke går i stykker endnu. Ej! Og så kan man jo starte forfra. Nej! Det var fordi, jeg havde en spids negl. Ej, det er 10 ud af 10 point. Det er et fint første jeg forsøg. Jeg synes, det er 10 point til Gryffindor. Jeg er næsten det samme tøj på, den skal. Jeg er sygt sulten. Ja. Jeg bruger sygt meget energi på den her video. Ja. Sæt du dig ind i din stol, så kommer jeg med noget mad til dig. Ej, hvor fedt. Jeg har hørt, at man får vildt mange lækre snacks, når man er gravid. Ja, det gør man. Jeg kan lige holde maven. Ej, pas på benen. Jeg passer på. Her er en god blanding af ting, som jeg personligt har haft rigtig meget lyst til. Jeg tænker, at du godt kan se, hvilke ting. Altså, okay. Når man er gravid, så er der rigtig mange kvinder, der får cravings efter et eller andet helt særligt mad. Ting, som du bare skal have her og nu. Ja. Du har været ret vild med, ved jeg, koldskål og appelsinjuice. Og juice generelt. Sandheden er, at mine cravings har været lidt kedelige. Så jeg har fundet noget inspiration på nettet for at se, hvad kvinder sådan ofte craver. Okay. En af dem, der sådan, altså virkelig er langt oppe på ranglisten, det er syltede agurker. Men jeg kan ikke lide syltede agurker, og jeg har så heldigvis heller ikke cravet det. Men det synes jeg, at du skal have. Og så fandt jeg ud af, at der er mange, der godt kan lide den her kombination. Nej. Syltede agurker med Nutella. Det er der rigtig mange, der spiser. Det tænker du skal have. Så det skal Mark spise nu, nej, Mark. Nej. Mark, du sagde, du var sulten. Jeg er lige blevet mæt, fordi alt det luft, jeg har trukket ind, da jeg tager vejret. Nej, jeg tænker, vi starter med den, som jeg har haft lyst til. Ja, okay. Jeg bliver jo lækker sulten bare af at se det her. Vi kører kombier, så du skal have de her to sammen. Altså blandet sammen? Ja. Ej. Jo, fordi så har jeg spist koldskål, og så har jeg drukket juice til. Det er det, der har været nede i din mave cirka 8 måneder i streg. Vores baby er lavet af den her kombi. Kammerjunker, appelsin, og det her det er så appelsinjuice koldskål. Faktisk okay, det vil blive populært. I kan prøve det derhjemme i YouTube, hvis I har tingene i køleskabet. Det her det er sikkert sådan noget, som amerikanere spiser. Her, jeg tager en syltet agurk op. Skål, YouTube! Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg er blevet gravid, men altså, det smager også meget godt, det her. Så har de jo ret. Giv mig lige lidt mere. Det er som om syltet agurk smager godt, Nutella smager godt. What's not to like? Det smager også godt. Hvis du har det derhjemme i YouTube, så kan du lige prøve at smage det. Lidt ligesom vi kender en chips og dip herhjemme, så er der mange, der godt kan lide chips med flødeskum. Med flødeskum? Altså, ja. Jeg elsker flødeskum. Ja. Man tager lige sådan en chipper her, og så putter man flødeskum ovenpå. Ja. Det er så Doritos chips med nachos. Jeg tror, du får altså lige en chip mere, fordi jeg tror, forholdet er over. Det er en sandwich! Okay, det er en sandchips. Er I klar? Jeg smager. Det er lidt ligesom at dyppe sine chips i bare helt almindelig creme fraiche. Men uden at det smager sådan creme fraiche sur. Det er ikke det bedste. Det er ikke sådan, at jeg kan spise det hele dagen. Men altså, det smager i hvert fald det smager godt nok til, at man sådan har lyst til at spise det et par gange. Det er meget belejligt, at man lige har den der, som bare lige på pøret. 20-10. Mark, det er ikke til dig. Det er kun de gravide, der skal tips. Ej, det ligner seriøst kattemad. Det her, det ligner noget, man serverer sin kat, hvis man er løbet tør for kattemad. Altså, jeg kan godt normalt lide makrel, men det er som om, I har ødelagt det for mig. Nogle gange kan man smage makrel, nogle gange kan man smage sour cream, og nogle gange kan man smage en meget underlig bastard kombination af de to. Prøv lige selv at smage. Sådan, Mark. Nu har jeg lavet en med det hele. Værsgo, så kan du smage den. Kom så, Mark. Det er til dig. Nej, du sagde, du ville smage den. Det er til dig. Hvad jeg gør for jer YouTube? I kan godt lige subscribe. Så spil det væk.
Nu tror jeg faktisk lige, at jeg har brug for en pause mere. Jeg har faktisk også en hel masse mails, jeg skal svare på. Så nu går jeg lige ind til computeren. Er du vel gået på barsel, når du er så højgravid? Når man er YouTuber, så kan man ikke gå på barsel. Nå. Der skal lave en video hver uge. Jeg har masser af mails at svare. Jeg har også en hel masse nye bøger, der kommer ud. Om nyt merchandise og tegnegrejer og brætspil og alle mulige fede ting. Så hvis jeg lige... I må lige lave noget... Skal vi så bare rydde det her op, eller ja, I rydder bare op, og så ses vi, om, når jeg lige er færdig med arbejde. Det tager nok lang tid. Vi skal gå hen til den der pude der. Det tager nok lang tid. Ej, der var min pude. Nej! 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 Hvad sker der? Mufasa! Hvad laver du? Jeg arbejder faktisk. Jeg har bare brug for en lille pause, okay? Jeg tror, det er på tide, at du kommer lidt udenfor. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Skal lige huske at få luft og motion, ikke? Ja. 1, 2, 3. Jeg græder ikke. Vi laver noget yoga. Finder du ikke lige en yogamotte op på loftet? Så er det også bare mig, der skal gøre alting. Ah, yogamotte, så kører vi. Næste uge er det altså mig, der bestemmer, hvad for en video vi skal lave igen. Du bestemmer hver uge. Jeg bestemmer hver uge. Det er min YouTube-kanal. Det er lang tid siden, jeg dyrker yoga, men altså, jeg er jo meget sportslig, så jeg kan finde ud af de fleste sportsgrene. Så er vi i gang. Det er en yogastilling, det her også. Okay, hvordan skal jeg gøre? Hvem er det, du vinker til? Mark, støt mig! Ej, Mark! Mark! Den her, den hedder frøen, der virkelig skulle skide. Au. Hvad er der i helvede? Jeg er nødt til at have en pause. Ja, det er godt. Subscribe til den her YouTube-kanal. Og så en arm op i vejret. Det strækker du. Jeg ved altså ikke om yoga for mig. Jeg synes også, du har også gået til sådan noget gravidsvømning. Det synes jeg lyder rigtig hyggeligt. Jamen, jeg spurgte godt, om du måtte komme med, men man skal sådan være rigtig gravid. Jeg er da også rigtig gravid. Jeg tror lige, vi tager en sidste yogastilling. Jeg har set den her, hvor man tager sin fod op sådan her. What? YouTube, tak fordi I så med i den her video. Den slutter nu. Nej. Så tror jeg faktisk, vi er nået til det sidste, hvor at barnet skal fødes. Hvad? Er det ikke rigtigt, Mark? Hvad? Så vi skal... Nu skal vi løbe... Er jeg i fødsel? Vi skal løbe ud til bilen, så vi kan komme på hospitalet. Er jeg gået i fødsel? Jeg tager sko på. Jeg ved... Træk vejret og tager sko på. Kom. Jeg skal ud til bilen. Ja. Så hurtigt som muligt. Okay, yes. Væk. Jeg er i fødsel. Jeg skal lige have... Jeg spurgte alt, jeg kan. Har du nogensinde prøvet at løbe efter bussen, hvor du havde en meget tung kuffert med? Det er det samme, det her. Bilen er væk. Jeg bliver nødt til at give op. Jeg bliver nødt til at gøre det her. Jeg må bare føde på gaden. Mark, jeg kan ikke. Vent, det må være herovre. Vent, nej, det er den. Min melonbryst er ved at falde ned, tror jeg. Endelig. Hvordan tager man en sele på, når man er gravid? Autostolen er klar til min lille vandmelon. Jeg bliver nødt til at køre sædet mere tilbage, tror jeg. Vi kører, Mark. Mark, jeg har ikke tid til at stå og snakke med dig. Vi ses på hospitalet. Vi ses, Mark! Nogen vil mene, det var en meget imponerende parkering. Det her, det gør jeg aldrig igen. Jeg er fremme ved hospitalet. Jeg klarer det. Har I taget tid? Hvor lang tid tog det? Stop tiden, skat! 6 minutter før der er hentet. 6 minutter? Det er det nok den hårdeste træningssession, jeg nogensinde har været med til. Ja, men vi er ikke engang gået i gang med at føde endnu. Max, ja. Sådan der vil du ikke gå på hospitalet. Jo, det vil jeg faktisk klar over, hvor lang tid det fødsel kan tage. Den kan tage op til mange timer. Jeg skal føde! Okay. Ja, med tøjet. Okay, jeg tager den her. Det for nej, jeg vil gerne være normal igen. Jeg kommer til at gøre mega ondt. Ej, der er blod, Mark. Nu kan jeg også mærke, at jeg sveder. Nej. Er det sved, det der? Det er sved! Hvad skulle jeg ellers gøre? Velkommen til verden, lille... Melonie. Altså, jeg føler nærmest ikke, at jeg vejer noget. Jeg føler mig vægtløs. Ja, det kan man godt. Jeg ved ikke, om Sara skal have lov at bestemme flere videoidéer lige foreløbig. I må lige skrive ned i kommentarfeltet. Det har været sjovt. Ja, det har også været hårdt, synes jeg. Jamen, det er hårdt. Det er hårdt. Men det er også rigtig, rigtig dejligt, fordi det ender jo ud i sådan en her. I sådan en sød lille melon. Der går faktisk ikke særlig lang tid, før vi får vores egen lille melon. Og det bliver en pige. Yeah. Men vi ved stadig ikke helt, hvad hun skal hedde, så hvis I har gode idéer, så giv altså lige skriv ned i kommentarfeltet. Og smid også lige et like på den her video, hvis I synes, det var sjovt at se med. Jeg kommer ikke til at gøre det her igen lige foreløbig. Nej, heller ikke mig. Jeg ved ikke med jer, men er jeg den eneste, der har lyst til et stykke vandmelon? Nej, jeg har virkelig lyst til vandmelon. Okay, jeg har da lidt dårlig samvittighed, men hvad skal jeg ellers gøre? Skal den bare ligge og rådne? Jeg tror, den er rigtig god. Prøv at høre, den er helt hul. Ej, den ser god ud. Den ser god ud. Tak. Et stykke til dig. Perfekt stykke. Et stykke til dig, Mark. Tak. Det var meget sjovt at prøve det her i den her video. Jeg er rimelig imponeret over, at du har haft 8 måneder, hvor du har været gravid. Det er alligevel lidt voldsomt. Det her det er den bedste melon, jeg har haft som baby. YouTube, tak fordi I har set med. Hvis I kunne tænke jer at se nogle flere videoer med mig og Sara, så har jeg lige linket til dem her på skærmen.
Blandt andet kan I se, hvordan vi har mødt hinanden. Og det er en god historie. Ja, true story. Og ellers så ses vi bare igen næste uge, der kommer en ny video, og på et eller andet tidspunkt kommer der en baby. Og hvem ved, det kan være, hun får lov til at komme med i en video en dag. Åh, det kunne være sjovt, så hun kunne få sin egen kanal. Nå, det er også lige meget. Det finder vi ud af. YouTube, vi ses. Ha' en god dag. Hej hej. Hej.